Vi har lavet en guide med tre vine, som passer godt til den fede flæskesteg. Ja, og det er noget mad, der er tung, der har noget fedme og noget sødme. Så vores vine skal også matche det. Den første, vi anbefaler, det er en Valpolicella Ripasso. Den dufter af julekrydderier, og den har også den syre, der renser munden efter alt det fedme. Så den anden, det er en Côte d'Irol. Den er elegant og saftig, og den har noget frugtsødme, der matcher godt det søde mad. Der har vi valgt en Zinfandel også. Zinfandel har for det første noget høj alkohol. Den har noget styrke, og den har noget tæthed og noget koncentration. Så det kunne være det oversøgske valg til en fede flæskesteg. Men hvis man har nogle gæster, der ikke drikker rødvin, så kan man tage en Riesling, halvtrokken. Den er halvsød, og den har noget syre, som passer rigtig godt til det her mad. Skål og glædelig jul.